Der kommt mal schon. Tale junior, tale junior, yeah, starting here, yeah, no, you're up there, eh? Right? No, nope. Oh, yeah, starting here, yeah, no, you're up there, eh? Right? No, nope. Keep on. On my turn. Ah, lead on, they got. Thank you.
Fahrbar in, hier 7 Kilometer.
Charlie, can I see for? Jeg har jo ud.
Alpha Oscar Yankee X-ray Xavier. Alpha Oscar Yankee X-ray Xavier. Jeg er 3 km fra syd, og vil gerne have lov til at komme ind på en lidt for hånds medvind til bane 27. Så vi tager venstre medvind 27. Jeg har ikke rum i rum i sigte. Nå, nu har jeg fået ham. Jeg hopper ind bag ham. Thank you.
I'm going on slide of each of them to 10 kilometer. Anborg Romeo, 10 kilometer. Og Romeo 8, 5 km. Jeg lander lige ind og trækker mod syd. Romeo 8 finale, hjul ned og låst, og Sierra Alfa, jeg kan se, at jeg lander til venstre for dig. Ja, det må vi fortsætter bare lige ind i den retning her, så langsomt. Det er bare fornemt. Vi kan få godt gå på en lang base. Jeg drejer lang base, efter lige med Juliet.
meget for Alfa lige med de billetter. Jeg har set to glider og lande, var det dem, der var, når der er indflyvning. Ja, det er korrekt, det er dem. Modtaget.